hedder Christian, og det her, det er min van, Miss Beluga of Denmark, som jeg har haft i 3 år. Det er en Citroën Jumper. Det er en Euro Norm 6. Det vil sige, at den må køre i alle byzoner og så videre. Bilen er egentlig ret simpel i sit layout. Jeg har et stort køkken her, hvor det går på tværs af hele bilens længde. Og det er egentlig fordi, at jeg tænkte, når man ikke har så lang tid til at bygge, så skal jeg have godt med opbevaringsplads, og jeg vil også gerne have et godt køkkenareal at arbejde på. Jeg har vask herovre, vand. Jeg har 20 liter friskvand og 10 liter spildevand. Og det rækker sådan, jeg har også en lille hund, når den er med og skal have lidt vand og sådan nogle ting, så rækker det til omkring en god uge. Og så drikkevand og sådan noget, det tapper jeg som regel, hvis jeg er på tankstationen, eller så fylder jeg min drikkedunk op, sådan til at spare lidt på det. Så det bliver overvejende brugt til hunden, til madlavning, til opvask. Jeg har mit Trusty Old Trangia her, som jeg laver mad på, når jeg er gas. Og så her, der har jeg simpelthen en induktionskogeplade fra IKEA, som vi har lagt ned i bordet. Så hvis jeg er på landstrøm, altså er koblet til strømnettet, hvilket der er en klap hernede ved siden af passagierdøren, så kan jeg lave mad på det, og har gryder, der kan det også. Hvis vi fortsætter lidt længere ind her, så herover der er min varmeafdeling, der er en radiator, også kan køre på, når jeg er på elnettet. Og hernede, der sidder en udblæsning fra et dieselfyr, der sidder nedenunder bilen. Og den trækker diesel fra min tank, og der skal også noget strøm til, at det kører sig fra bilens forbrugsbatteri, som er et 180 amperes lithiumbatteri. Og jeg har endnu ikke oplevet at køre det tør, vil jeg sige. Jeg har sejlbåd også, og derfor ved jeg, at det er rart at kunne komme til teknikken. Så jeg har simpelthen indrettet en af mine slagbænke her til teknikrum, hvor der sidder batteri, der sidder omformer til solcellerne, der sidder 300 watt på taget. Der sidder en landstrømslader, det vil sige, når jeg har strøm på bilen, så kan jeg få ladet mit batteri op. Og så sidder der en DC-DC-lader, som er sådan et apparat, der gør, at man kan sætte strøm fra generatoren og putte det ind i lithiumbatteriet, når man kører. Og derover så hernede ved siden af, der sidder en inverter på 4.000 watt. Og det er rigeligt, vil jeg sige. Men det har også den ulempe, at det er ikke en ren sinus inverter, som det hedder. Så det vil sige, at der er noget elektronik, der ikke vil køre på den. I den anden afdeling herover, der har jeg køleskab. Det er sådan en Dometic med kompressor, der står her. Og det er sådan set altid tændt. Det har været tændt i 3 år. Og det kører helt upåklageligt. Ja, og det er jo fordi, jeg har solceller på taget og et stort batteri. Og i vintersæsonen, så sluger sådan et køleskab jo ikke alverden, fordi der er koldt. Og i sommersæsonen, så kører det lidt mere, men til gengæld så bruger jeg ikke noget strøm på varme. Så det tror jeg, det balancerer sig sådan nogenlunde ud. Og oppe, der har jeg en ventilationslem her. Det er bare en dummy. Der er bare sådan en, man kan åbne. Og i den anden ende, der har jeg en ventilator, der kan trække luft ind og ud. Det er sådan lidt som en Max Airfan. Det er bare et andet produkt. Og i loftet, der har jeg 2 lysskinner, som er sådan, laver sådan noget indirekte lys. Det kan jeg godt lide. Som synes jeg er utroligt behageligt at være i. Og så heromme i bagenden, der har jeg en dobbeltseng, der er bygget med sådan en lamelbund. Og der er en IKEA-madras, og så er der en topmadras også, som jeg sover faktisk rigtig, rigtig godt her. Jeg har nogle kiler, så jeg også kan sørge for, at bilen står rimelig lige, og så kan jeg faktisk hæve og sænke bunden her lidt, i forhold til også at sørge for, at bilen eller min seng står nogenlunde i vatter. Så man kan se, så er der ikke noget bord herinde, men jeg har sådan en lille klapbord, jeg kan stille op her.
til noget at spise. Og en af årsagerne til, at jeg har valgt det her layout, det var faktisk, at jeg kunne godt tænke mig, at der var plads. Jeg kunne godt tænke mig, at der ikke var alt muligt, jeg skulle kravle rundt om, og alt muligt andet. Så det har jeg fået, kan man sige. Og så er der ikke noget, der er bygget så stringent, at det ikke kan blive pillet ned igen og blive bygget op. Hvilket formentlig også er noget, det jeg skal her i kommende tid. Da jeg startede med bilen her, der var der ikke vinduer i. Dem har jeg selv monteret senere. Jeg var lidt forelsket i den der stealth-tanke, at man ligesom kunne overnatte inde i Colosseum, hvis man havde lyst til det, uden at det blev opdaget. Men jeg må konstatere, at der er ikke meget sjov ved at sove på en trafikeret vej et eller andet sted. Altså, det er ikke et murstenshus til her, så man hører alle lyde og hunde, der gør, og lastbiler, der bremser, og morgentrafik og alt muligt andet. Så jeg overnatter overvejende ude i landskabet. Og så har jeg selvfølgelig nedenunder her, under bilen eller under sengen her, der er en kæmpe stor garage. Og det er også sådan et koncept, der er lidt under udvikling. Hvad skal det lige være? Bilen er isoleret med noget, der minder om Armaflex. På siderne her, der er noget flamingo under dørken. Det er ikke måske det bedste valg, men det var det, jeg lige havde mulighed for. Og så faktisk, så er der nogle af hulrundene heroppe omkring, der er isoleret med noget ståluld. Ikke ståluld. Råuld. Det ved jeg godt. Det er der også nogle diskussioner omkring det ene eller andet. Men jeg vil sige, da jeg pillede de her felter ud her, der også var isoleret med råuld, der var der ikke nogen antydninger af hverken fugt eller rust eller noget andet. Så jeg tror, at det overlever bil med den løsning. Herom, der har vi jo garagen, hvor jeg har alle mine ting med. Og lige nu, der er jeg i Danmark, og ikke sådan på langtur, men altså, når jeg er afsted, så vil det jo være fyldt op med alt muligt. Jeg kører med porta potty, og det købte jeg bare. Jeg tænkte, det var smart. Jeg prioriterede at undlade bad og toilet, fordi det er en af de helt store sådan, og besværlige ting at bygge. Du skal have ekstra meget vand med, og tanke under neden og alt muligt andet. Og så synes jeg også, det var en sjov udfordring. Mennesker har jo klaret sig i mange 100 år, uden at gå i bad hver dag. Og når man sådan er på tur alene, som jeg har været, og bare skal være i sit eget og hundens selskab, og ikke nødvendigvis skal ud blandt mennesker, så kan jeg godt finde på at gasse lidt ned. Men så er det jo mormor-måden med en vaskeklud og lidt sæbe, og så klarer man sig jo. Og så er der jo McDonald's. Det er jo vanlife himlen. Man får god kaffe, man får toiletter, man får wifi. Så det, der er mange dage, der er startet med at plotte en McDonald's ind et eller andet sted, og så kører derhen og lige forklare det. Men det er jo som det er. Det ser man aldrig, når man laver de der lækre videoer med billeder ud over vand og lammeskin og alt muligt andet, så ser man ikke alt det rod, der er nede i garagen. Men der er strømledninger, der er lidt ekstra sprinklervæske, der er væske til at putte på toilettet og alt sådan noget. Jeg kører så dårlig løsning, hvor nu er jeg jo mand, jeg kan stå op og tisse. Så enten går jeg ud og tisser, eller også så har jeg en dunk, simpelthen, jeg kan tisse i. Og så hvis jeg skal den anden afdeling, så putter jeg faktisk en pose i mit porta potty. Og så er det, man kommer altid forbi en skraldespand på et eller andet tidspunkt, så kan man lige smide det ud. Det kommer helt automatisk, når man ikke har meget plads, så sørger man for at smide sit skrald ud hver dag. Jeg har drømt om at skulle gøre det her i mange år. Og det, der var der satte det endelige spark på, det var sådan, der var ligesom forskellige muligheder. Den ene, det var, at jeg var blevet selvstændig, og kunne se, at jeg arbejder fuldtid online, så jeg kan egentlig arbejde fra, hvor jeg vil. Og så var jeg på skiinstruktørkursus, hvor jeg så, der stod en kassevogn på et skiparkeringsplads, hvor skydedøren var sådan halvt trukket op, ligesom her, så stod der bare en sovesofa inde i, og så tænkte jeg, det er ikke mere svært, det er ikke mere besværligt end det. Og så gik der faktisk ikke så lang tid, fra jeg havde været der midt i oktober, det der kursus, til at købe bilen i midten af december.